Hvem starter? Spiller vi fisk, eller hvad? Ja. Prøv lige at forklare, jeg kan ikke huske, hvordan der er fisk. Det er, at du har kort. Når du har 3 træer, for eksempel, så lægger du dem ned, så er de, eller 4 træer. Ja, så lægger du dem i et stik. Først så spørger du en. Jeg skal have alle dine... 3-1, så lægger man dem ned. Nej, 4 skal du have, så lægger du dem i Du et siger stik. for eksempel til ej, jeg vil have alle dine 7'er. Men du skal have kortet selv. Du skal have... Og så siger han fisk, Du starter, så så trækker tager vi den. Ej, jeg vil have alle dine træer. Fuck dig, jeg får ingen. Bingo! 6'er. Fuck dig, din sol. Så er dig, Randa. Der er mange. Der er joker, det tæller vist ikke med. Ja. Altså, jeg vil jo gerne have alle dine dronninger, så. Men spørg. Min, eller hvad? Ja. Pas, fisk. For helvede kan du ikke stikke mig kort. Der er fandme langt derovre. Nå. Så vil jeg godt have alle dine konger, Mathias. Fuck. Så er dig igen. Så vil jeg godt have alle dine konger. Pis. Nu har du sådan set et stik, så. Yep, så. Så smider vi lige det. Bang, bang, hva'? Ja, sådan. Der er nogen, der kan. Så er kongekabal. Hvad? Men kun et. Hvor fik du 2? Fuck det. Alle andre må bare have. Nå, Hvem er det så? det er dig. Så er mig. Så skal jeg have alle dine S'er. Det er kun mig, der begynder at sidde og holde lidt øje. Så skal jeg have alle dine S'er. Hey, kan du ikke tage det der uge? Jeg har ikke nogen. Nå. Fedt. Jeg synes, det er Så er dig. Nej, giv dem. Nå, Kom nu, hold det med. Vi er lige ved noget vigtigt. Det er generelt, er det mig? der holder møde. Ja, det er dig. Jeg vil have alle dine 10'er. Ej, du havde kun et. Prøv lige at øjeblik, så kommer nu. Randa, jeg vil have dine 5'er. Nu er jeg ham. Nå, men så har vi bare lige pause imens. Så bare lige Når lægge jeg den. kigger min kort, så skyder jeg fandme. Prøv lige, jeg vil gerne have lidt. Hey! Hold! Det var en joker. Skal vi bare lige lidt ned her? Hvor mange liv har vi? Ja, 2. 2. Prøv lige, jeg vil gerne have alle dine syver. Nej, det er mig. Nå, Jeg sagde, jeg vil have dine 5'er. jeg har ingen. Jo, du har. Nej, jeg har ikke. Det var dig, der spurgte om 5'er. Du kan ikke spørge om noget, du ikke har. Jeg har ikke nogen femmer, jeg har nogen konger. Nå, så er dig, jeg. Yes. Tak. Max 9'er. Hvad? 9'er. Alle dine 9'er. Jeg har ikke nogen 9'er. Okay. Hey, hvor er min en? Jeg havde en joker, hvor den brænder. Nej, jeg skal ned i bunken dernede. Hvorfor? Det er jokeren, de er ikke med. Så tager jeg bare Det er et ikke nyt. med, og jeg har en der. Og så tager jeg en ny. Joker, så tager jeg et nyt kort. Ja, så har du 2. Du skal have 2 nye, eller hvad? Nej, jeg har kun en. Nå, jeg vil gerne have dine syver. Pas. Eller fisk. Nå, jeg har ikke givet stikke mig kort med. Så mig. Så vil jeg godt have alle dine 7'er, Randa. Tak. Så vil jeg godt have alle dine 7'er. Nej, Max Så vil jeg han godt er have alle syg. dine 7'er. Haha. Nej, dem har du ikke. Pis, mand! Du vil give mig en kort. Så lad alle dine 10'er. Det var tæt på. Han skyder også lige over os, mand. Hey! Fuck ja, mand! Jeg fik det i dit kort. Så lad dine 10'er. Nå, så er det nu, drenge. Kom så. Nej. Jo. Så vil jeg også have alle dine 10'er. Jeg har ingen. Satans. Jeg har mig nu så. Ja. Nu vil jeg godt have lige. Nej, det er mig. Det er dig. Det skal være mig. Jeg vil gerne have dine 5'er. Nå, men det var ikke. Ej. Nå, ikke noget. Jeg vil gerne have dine 5'er, Max. Jeg har ikke nogen. Han er ude, er han ikke? Nej, Max han er Jeg ikke smider ude. da bare et stik mere. Nå. Det skal du jo have over ved dig. Nej, Fordi du tæller jo. Det er hvor fandme mange- lige mig. Nå, så er dig, Ari. En eller anden tager dæk for mig. Der kommer... Nej, jeg var der så sidste gang. Mathias, det er dig, der skal dække det. Nej, ja, det er også. Så er de klar. Okay. Nej, det er dig. Og der snakker om 5'er. Med 5'er. Fuck nu af. For helvede, Har du du får... tre? Ja, jeg har. Fedt! Der kom en kugle der. Så flytter man lige. Hvis jeg bliver ramt i baghovedet. Nej, så godt, bliver jeg skal der ryger sgu kugle forbi hovedet på os. Ja, prøv at være stille. Vi kommer, når der bliver behov Der for... bliver kugler over hovedet på os. Det er fordi, vi er veteranerne Nu går herude. jeg altså i gang, for der sker jo ikke noget her. Det er sådan generelt, hvad? Hvem 9'er.
Fuck! Det var mange bønder der. Hvis du Alle dine er... træer. Det er Randa. Ja, alle dine dronninger. Var det ikke mig? Nej, Jeg tror, det var mig. Nå. Hvem snakker du det? giv mig lige kort. Hvor er det henne? Er det en, der sidder? Ari, koncentrer dig om spillet. Der er røg en kugle lige over hovedet på dig. Centimeter over. Jeg lige dufter lidt, ellers så bliver det bare ramt. Hvad fanden vil de skud efter os? Randa. Hvad vil du gerne have, Randa? Fra hvem? Alle dine dronninger. Ha! Der er Fisk. ikke nogen. Nej. Du får lige et kort her. Det gør vi fucking til det. Nå, så er der ikke. Hvad gør du ikke? Ja. Jeg vil godt have alle dine toer. Tusind tak. 1, 2, 3, 4 af dem. 4. Det var 3 stik. Hvor er I henne? Det sidder lige her. Ja. Kan du se det? Er der nogen dernede? Og så ramt den. Hvad skal du mere have? Så vil du putte down in pass and give me a hand here, man. Hva? Dronninger. Nej. Har du ingen? Nej. Okay. Det var Ej, der spurgte efter Alle det. dine træer. Fuck nu Ej, du sidder og kigger, du gør. Nej, jeg gør det ej, det har jeg aldrig gjort. Pas. Vi er snart færdige. Ja, ja. Vi er lige ved at være der. Er mig nu, eller hvad? Ja. Ja. Alle dine dronninger, Max. Er det tæt på? Nej, Ikke noget andet. jeg har ikke engang været oppe ved det første endnu. Men så skyder ham sgu da. Alle dine knægte. Fisk. For fanden. Det er dig, Jesus. Nej, det er Nej, mig. det er... Det er Max. Nej, det er sgu dig. Over. Er det? Det er Max. Jo, det er. Han dækker derude, det er fint. Alle dine 4. Pas. Eller fisk. Skal du ikke give mig på? Så vil jeg have alle dine 4. Min? Ja. Til sidst så er alle bare døde som Alle dine 10'er. fisk. Pis. Så er Nå, der ikke. jeg vil have alle dine 6'er. Fisk. Hold nu kæft. Er mig så? Ja. Så vil jeg have dine 4. Ej, du rammer træet, kan jeg høre. Du skal lige... Du må lige skyde. Nå, hvem er jeg så? Nej, skal det jo hjælpe. Ja, du skal til at spørge om noget mere et eller andet sted fra. Ja. Hej, alle dine knægte. Han ligger bare stadig der. Og det er sgu derfor, vi ikke kan få dem. De ligger der, alle korten. Hvad? Fandme løgn, det er jeg fandme ramt om 20 gange. Så gå ned og smadre ham. Gider jeg kraftigt. Gør det, Ej! Nej, jeg har ingen knægte. Gå ned og putte kolden i røven af ham. Kan du ikke lige kigge, han kommer op der lige om lidt, Kingo? King bliver nok. Så det giver ham ordentligt omgang. Jeg er ikke hernede fra, din idiot. Gå nu deroppe og skyder. Ikke ned i stuen. Nu skal du få, om jeg kan se ham lige. Jeg ved ikke, jeg har ingen anelse, hvor han er. Jeg tror også, vi skal til. Hvem er jeg så? Nå, så samle lige kort. Ja, jeg vandt. Fuck dig, nej. Jeg vandt sgu da. Det skal mig, der er flest stik, din idiot. Fuck dig, mand.